Medbring en paraply i tilfælde af regn. Medbring en paraply i tilfælde af regn. I tilfælde af diabetes fraråder læger at indtage sukker. I tilfælde af diabetes fraråder læger at indtage sukker. Jeg fraråder at købe denne enhed. Jeg fraråder at købe denne enhed. Vi lægger vægt på udviklingen af denne enhed. Vi lægger vægt på udviklingen af denne enhed. Min lærer lægger vægt på udviklingen af hørelse. Min lærer lægger vægt på udviklingen af hørelse. Udviklingen af situationen førte dem til sejr. Udviklingen af situationen førte dem til sejr. Dommeren annoncerede modstanderens sejr. Dommeren annoncerede modstanderens sejr. Min modstander er faldet i en fælde. Min modstander er faldet i en fælde. Vær forsigtig, der er skjulte fælder derovre. Vær forsigtig, der er skjulte fælder derovre. Stien var skjult af langt græs. Stien var skjult af langt græs.